Hej og velkommen tilbage til Danske Terra. Jeg skal kigge på, hvordan man laver en Terraria-server. Der er to muligheder. En med plugins, den er med plugins den her, og en uden plugins, det vil sige en standard server, og det er den her. T-Shock, hvilket er det plugin hedder, ser sådan her ud, når du åbner den. Så det er altså T-Shock, og det her er den ganske normale server. Der er ingen lyd på, ingen plugins, ingen ting. Bare så I kan spille der. Standard en, hvis I skal lave let's play for eksempel. Men derimod den her, den er med, hvis I skal lave en offentlig server. En offentlig, hvor folk de måske skal bruge dynamit på, og ikke kan springe selv sporen. I kan lave hus, så de ikke kan blive smadret. Og alle mulige ting. Og det er simpelthen server plugins, der gør det. Og hvis I kigger i den anden, hvor jeg skal gå downloade bitte små plugins, uden de har så stor virkning, der er den tom. Men herinde, der er der simpelthen en hel masse plugins, som I skal bruge på selve serveren, som hedder T-Shock. Og det er simpelthen den herinde, hvor I så kan lave om på for eksempel config, så skal I jo downloade noget af Notepad++, så kan I åbne det med det, så kommer den her op, hvor I så... 2 sekunder. Nå, ja, det var lige min mor. Nå, hvor er vi så? Nå, men herinde så kan I så se, hvad I kan lave. PvP skal være normal, så man kan tage det på og fra selvfølgelig. Admin chat der, for eksempel så skal du stå owner bagved. Og admin, som er det der, hvor I vælger, hvad der skal stå bagved. Hvilket jeg har valgt admin, som så skal være grøn, fuldstændig grøn. Og en hel masse, som jeg har valgt ikke at røre ved. Simpelthen på grund af sikkerhed og hvad det ellers her. Og så er der MOCD, som jeg også selv har skrevet den så på engelsk på grund af den engelsk server og regler. Og whitelist, hvis jeg skal være specielt person, der kan komme ind på serveren og sådan noget. Så det er simpelthen det. Og selve herinde, der er den der T-Shock SQ Lite der. Den der. Den skal I bruge i en DB editor, som jeg har en video, hvordan man bruger. Som jeg har uploadet allerede nu, før jeg uploadede den her faktisk. Som jeg har uploadet. Hvor I så i den her video kan I gå ned i description, og så gå ind i Mediafire og downloade den her, hvor der er både den her DB editor og Terraria server og T-Shock serveren. DB editor hjælpen her, hvis I så åbner den, og så vil jeg råde til at læse den. Der er et link til den video, som jeg har uploadet, hvor den forklarer, hvordan I bruger det. Så ja, det er sådan set egentlig så enkelt som det er. Ja. Og hvis jeg har brug for at vide, hvordan man gør folk til admin, for eksempel jeg selv, så skriver I lige det, så kan jeg hurtigt lave en lille mini video. Jeg kunne også godt vise det her. Det kan jeg bare ikke, det kunne jeg godt. Men lige nu handler det varme server. Så sådan er det sådan set godt. Det, så går jeg med ind her, så når jeg åbner den, jeg vælger bare den med plugins, det er ganske de fleste af jer, der vil bruge det. Så kan I se det her T-Shock server versionen, som I så kan gå ind på forum og holde lidt op med det. Hvilken verden I vil have, I kan delete en verden eller lave en ny verden. Så er der en masse verdener her, som I kan vælge med. Og så kan I se, hvad jeg skal skrive for at gøre det. Så tager vi lige den server, og det bruger den. Den standard, det er 777. Hvis det var 8888, så skriver jeg bare det. Så det reducerer det ikke, tror jeg. Og så kan I så se, nu er det load hele world data. Så den letter det hele op og sådan noget. Og dokumenter, så kan I komme ind her. Permissions, perms, index og configuration. Ja. Og så kan I så se her, at det er sådan der. Det ser standard ud, sådan rød. Jeg satte den til grøn. Ja.
index, install, permissions og perms. Ja, godt nok. Så det er sådan set sådan det gøres. Så kan I se her, nu er selve serveren tændt, og der kommer en auth kode. Den skal jeg ikke bruge. Og så kan I skrive /auth verify, altså /verify. Så når I genstarter serveren, så bliver det her bliver ikke vist igen. Det bliver slet ikke vist igen. Så gør det, at I går ind i selve folderen her, går ind i T-Shop, så går ind i T-Shop her, så ruller I ned til auth code, åbner den, og så kan I se koden her. Og auth, det gør sådan, at når I er logget ind, så er I admin. Men hvis I logger ud igen efter at have skrevet det her, så mister I det admin, så det er ligesom sådan en engangs admin. Men til gengæld så bliver koden aldrig lavet om igen, så de kan bare bruge den samme kode. Sådan kan du også godt selv gøre, hvis du, men det, ja. Eller du kan bruge DB editor. Det er nemmeste. Det er DB editor. Så den har jeg også lavet en video til. Sådan gør I det, og så for at, det skal jeg lige huske at sige, for at slukke den her T-Shock serveren, der skriver jeg off. Men for at lukke standard serveren, som jeg lige kan hurtigt åbne, så skal I ikke skrive off, men I skal skrive exit. Det tog mig timer at lave det her. Sådan der, så er den færdig. Så skriv off ligesom sidste gang. Se, invalid command. Så kan I skrive her. Så det vil være det exit no save, på grund af at der ikke er nogen været inde i serveren endnu. Så lukker det bare direkte ned. Men inden, hvis vi trykker det ind, en anden ind, som vi så på den anden, så vil den gennemvære den, og så lukke den ned. Så ja, jeg tror det var det jeg havde for jer i dag. Der er et link i description til Mediafire, som jeg faktisk skal ved at uploade lige nu. Lige pt. Lige her. Den er uploadet. Så er der en kopieret link. Så det putter jeg lige ind i min kanal. Den skal til, altså inde på i description selvfølgelig. Der er den. I description, der klikker I nu og downloader. Det er link. Åbner det op. I skal selvfølgelig have WinRAR. Det kan I så finde en anden video om. Det er ret simpelt. Det har alle. Så skal I bare have 7-zip. Det er lige meget. Og så tager I den I vil have. DB editor, så hvis I vil gøre det på den nemmeste måde der er, så kan I gå ind på det der link der er her og se den video. Så ja, det var det jeg havde for i dag. Skal jeg se at få den uploadet i dag, så har jeg uploadet 3 videoer i dag. Ja, 27 minutter siden uploadede jeg den her. Det tog 27 minutter. Det 2 timer siden. Og ja, det er til det der, ja, det er slet ikke nogle tutorials gør. Så ja, det er det. Så jeg håber I nød det, og subscribe og thumbs up. Det, ja, det er jo næsten lige smidende. Så ja, vi ses.